Guys, I've got the best fucking shit in town. Should we try it out? So how did you do it? Do what? Get the drugs. So a little help from up here, I guess. Yeah. Fucking good. Cool. Ivy. Ved du, hvorfor jeg så godt kan lide dig? Hvorfor? Du er bare slet ikke ligesom de andre piger, du ved. Du er sådan... Du er bare anderledes. Du er sådan... Helt speciel. Du er slet ikke ligesom nogen, jeg har mødt før, du ved. Og så viste mig, han havde fået nogle stoffer. Ja. Og så spurgte jeg, om vi ikke skulle prøve det. Men han tog ikke selv stoffer. Han havde dem bare for sine venner. Jeg fik bare lov til at få dem med. Genius. Haven't you guys heard about that party tomorrow night? What party?